Laura vil gerne vise nakkeælt, og hun starter med at ælte højre skulder med sin venstre hånd. Hun glider ned, tager fat med fingrene og laver et blidt modtryk, mens hun lægger trykket med håndroden. Tager fat og trykker med håndroden. Yeah. Bagefter går hun om på den anden side af briksen, bruger sin højre hånd til venstre skulder. Langsomme blide bevægelser.